Ja, og nu skal du altså høre, hvordan man skal starte. Du skal bare lige finde tonen. Sådan her. A, B, C, D, F, G, H. Jeg tror, det er en H. I, O, L, F. Nej, det er altså ikke hele. Du skal tage A, B, C, D, F, G, H, I, U. Du skal ikke komme længere. Hallo, Arne, er du der? Ja, det kan jeg høre det. Jo, det kan jeg godt. Arne, vil du godt prøve? Har du ikke lyst til at prøve bare lige første vers? Nej, jeg er ikke sådan lige helt sikker. Men så opkvæg. Jeg er alt for altså, det gammel. er noget med Gud nu. Jeg er over 60. Det er noget med... Jeg er tosset, mand. Jeg er 60. Ja, men altså, bortset fra det, så kan du godt... Din stemme er ikke helt... Jamen altså, jeg tror da godt, at jeg kan synge en sang, hvis det sådan går lige væk, du. Og så skal jeg lade delen lige begynde at fyre den her, ikke også? Du, hvis selv musikken kan spille 1, 2, 3, 4. Her var der sagde, det duer ikke, orkester duer ikke, orkester det er væk, det er fiasko. Nu prøver jeg for sidste gang. 1, 2, 3, 4. Hør nu en ølmands enkle sang. Med pilsner, jeg er i gang. Min øl, den hedder Gudenå. Og det er ikke vand så blå. Med øl i 35 år. Kender det, man får en lille tår. Jeg solgte så mange mærker her. En Gudenå, nu helst jeg tager. Den giver kræfter, og det styrker. Man kan mærke, at den rykker. Åh ja, den skal man have. Det er humle, det er sjæn. Giver en mave uden magen. Hej hej, ja. Bare se på mig. Med øl i 35 år. Kender det, man får en lille tår. Jeg solgte så mange mærker her. En Gudenå, nu helst jeg tager. Og samtidig, så er der meget langt hjem. Jeg tænkte, den er ikke så slem. Men det var han jo åbenbart. Man bliver også samtidig stoppet jo af en kammerat. Så spørger han, skal vi ikke ind og have en Gudenå mere? Jeg er klar til at levere. Du af kasser kan få flere af mig. Sig ikke nej. Jeg har også i fustager. Det er bare noget, der smager for dig. Køb dem hos mig. Med øl i 35 år. Uha, det er mange år at køre med sådan noget. Kender det, man får en lille tår. Hvad søren har manden gjort i dag? Jeg solgte så mange mærker her. Det er ikke frimærker. En Gudenå, nu helst jeg tager. Baba har. Med øl i 35 år. Ui, solen skinner. Der skal bruges mange øl i dag. Kender det, man får en lille tår. Men det er dejligt med en humle. Jeg solgte så mange mærker her. Jamen de andre, de er udgået. En Gudenå, nu helst jeg tager.
til os. Synes godt nok, det er ved at være træls det her. Har du det godt, Arne? Nej, gamle, jeg er gamle, jeg er sådan sat. Hvis du er rå, så drik en å. Jeg kommer få en Gudeno. Drik ud og gå, en Gudeno. Skål! Der kan du selv se, det kunne godt lykkes alligevel. Jeg kan godt sige det, jeg er i hvert fald stolt af. Det bliver et sommerhit, du. Det er noget, der kommer til at køre. Det klinger i hver en havn. Og hver eneste halmstak, der findes i hele Midtjylland og Nordjylland og andre lande, hvor det ellers findes. Bare vent og se. Jo, men lad os sige, at udlandet, de har der allerede ringet. Det er ikke mere en time siden, jeg har indspillet den. Så udlandet har ringet London. Der var New York nær radio. Ja, der kan du selv se. Nu kommer det allerede. De ringer allerede fra udlandet. Her står der på mobilen. Ja, det er Peru igen. Ja, det er ølmanden. Goddag. What you say to me? Jeg er lige væk et øjeblik. Hvad sagde du? Jeg tror, jeg skal have fat i en, der kaldes sprog. Hot, over.